Velkommen til Skytteforeningens administrationssystem, også kaldet SF-admin. Man bliver mødt af en login-side, hvor man kan logge ind. Det første man møder her, det er en kalenderoversigt, som viser begivenheder i foreningen. Her kan man lave vagtplan. Der er et API, som kan gøre det, at man kan integrere kalenderen med foreningens hjemmeside, så medlemmerne kan se deres vagtplan og de begivenheder, der sker i og omkring foreningen. Systemet har et kasseapparat, hvor alt salg foregår på et medlemsnummer. Man kan også åbne og lukke kassen, og kassestationerne kan være åbne på flere computere samtidig. Det vil sige, at hvis man har et salgssted, hvor man sælger ammunition og tager imod medlemmerne, så kan man have kassen åben der, plus at man kan have en kiosk, hvor man eventuelt har en computer stående også til at kan betjene kassen. Der er bilagsoversigt, kassebonger og så videre. Man har her en vareliste, hvor man kan se de enkelte varer, som man gerne vil sælge til medlemmet. Der ligger en video, der giver en mere dybdegående gennemgang af kassen og hvordan man foretager et salg varer til de enkelte medlemmer. Vi har en medlemsliste. For at vi kan holde styr på vores medlemmer, så bliver de oprettet i systemet. Systemet består af to typer medlemmer. Vi har det, der hedder midlertidige medlemmer, og så har vi de almindelige indmeldte medlemmer. Alle, der kommer i foreningen og skal skyde, skal oprettes som medlem. Det vil sige, kommer der et nyt potentielt medlem ned, så opretter man dem som midlertidige medlemmer. Og når de er oprettet, så kan man herefter lave en våbenudlevering og et salg af skydning til dem. Ønsker de så at blive indmeldt, jamen så kan man meget nemt konvertere et midlertidigt medlem til et betalende medlem. Går vi ind og kigger på et medlem, så har vi nogle stammedata. Man kan oprette resultater til træning. Vi har nogle oplysninger omkring medlemskabet. Hvilke godkendelser har medlemmet? Man har visning her for, hvilke ansvarsområder har det enkelte medlem. Det er i forbindelse med, hvis de skal fremgå af kalenderen og hvilken funktion de har der i forhold til vagtplanen. Man kan oprette en note på medlemmet, hvis man har en vigtig besked til dem, der sidder ved kassen. Der er indbygget et beskedssystem, hvor man kan kommunikere mellem systemet og medlemmet. Der findes nemlig en medlemsside, hvor medlemmerne selv kan logge ind, hvor de også kan skrive beskeder tilbage til systemet. Systemet indeholder også en gavekortfunktion, som gør, at man kan håndtere det, der i realiteten er en medlemskonto. Men på grund af nogle juridiske finurligheder, så må vi ikke kalde det for en medlemskonto, så derfor så kalder vi det et gavekort. Hvis vi kalder det for en medlemskonto, så agerer vi bank, og så skal vi under Finanstilsynet. Derfor så hedder det gavekort, men i virkeligheden er det en medlemskonto. Den her er lavet, da mange foreninger har klippekortsordninger, men da klippekortsordninger tit er meget ufleksible, så vil den her gavekortfunktion være mere fleksibel, sådan at for eksempel når man har børneskytter, der kommer, så kan forældrene sætte 100 eller 200 kroner ind på deres gavekort, og så kan børnene selv komme, så de fri for skal have penge med hver gang, at de skal betale for noget. Det kunne også være, at de lige skulle købe en pose slik eller en sodavand eller noget, hvis man har kioskvarer til salg i foreningen. Så har de mulighed for at kan bruge det på kortet også. Der er også en oversigt over, hvilke våben og hvilke tilhørsforhold og ejerskab de enkelte våben har. Og der findes en systemlog, hvor man hele tiden kan følge med i, hvad der foregår. Aktivitetspoint er noget, som systemet er bygget op omkring, så man kan holde øje med, hvor meget aktivitet. Det er mest af hensyn til de pistolskytter, der har egne våben, da der er aktivitetskrav for, at de kan opretholde deres våbentilladelse. Pointsystemet fungerer sådan, at hver gang man køber en skydning, det kan være, at man køber en serie til 15 meter pistol, så optjenes der et aktivitetspoint, da man må forvente, at medlemmet også er inde og skyde, når de køber en pistolserie. Her kan vi udlevere våben til de enkelte medlemmer, hvis vi for eksempel her slår et medlem op, og medlemmet skal ind og skyde med riffel nummer 2. Vi kan klikke på godkendt udlevering, og så kan vi se, at vi har fået en våbenudlevering. Herefter kan man udlevere våbenet, og medlemmet kan gå ind og skyde. Systemet har også en mulighed for, at man kan udskrive en transporttilladelse. Her kan vi slå et medlem op, som har en godkendelse til transport. Vedkommende skal ud med riffel nummer 2. Den tilføjer vi til transporttilladelsen. Skal muligvis også have riffel nummer 3 med.
Vi har det godkendende bestyrelsesmedlem. Det skal anvendes til et teststævne, og den udløber senere i dag. De 4 sidste i medlemmets CPR-nummer, og så udskriver vi transporttilladelsen. Den er klar til print og underskrift. Her kan man se det komplette CPR-nummer, der står. Når det her vindue lukkes, og man siger ryd transportliste eller forlader denne her side, så er alt om CPR-nummer glemt. Så står det kun på det stykke papir, man har printet. Og igen, vi har en våbenliste, der indeholder alle foreningens våben. Det kan også være medlemsejet våben, som hører under SKV4. Ønsker medlemmer på SKV2 også at have deres våben registreret heri, så gør det lettere for dem, hvis de skulle låne det ud til et andet medlem, så der kan laves en våbenudlevering på den. Det er selvfølgelig frivilligt. Og igen, her har man mulighed for at kan oprette de enkelte våben. Kigger man på et våben, så har man mulighed for indsættelse af billedet. Man kan se ejerskabet. Man kan sætte en rengøringsdato op, hvornår den sidste blev rengjort, og hvor mange skydninger må det her våben have, før at det skal gøres ren. Det vil sige, at under udleveringen, så vil der komme en alarm op om, at det her våben trænger til at blive rengjort, når det opnår det antal skydninger, som der står inde på våbenet. Under lager, der kan vi holde styr på alle vores varer, vi sælger i kassen. Her har vi aktuel lagerstatus. Vi har en beskrivelse af varen. Hvad koster den? Hvilken varegruppe hører den til? Vi vil gerne have en lageradvarsel, hvis det er, at vi er ved at rende under et bestemt antal af den vare, så vi kan få det købt hjem til tiden. Man kan lave lagerjusteringer. Der er mulighed for at kan indstille varerne på forskellige måder, afhængig af hvad de skal bruges til. Det kan være, at det er en kontingentvare, og hvis man gerne vil vise den her vare på ammunitionsrapporten. Man kan skjule en vare i kassen, hvis den ikke er aktuel længere, men man gerne vil gemme den. Man kan tillade, at det f.eks. kun er administratorer af systemet, der kan sælge en bestemt type vare. Miljø. Er man underlagt miljøafrapportering i forhold til udendørs skydebaneanlæg, så er der mulighed for, at man kan aktivere rapporteringsstyring i hele systemet. Så når man sælger en vare af en bestemt type, så skrives der også ned i en miljørapporteringslog om, hvilke banetype der er blevet skudt på, og hvor mange forventede skud der måtte være gået. Vi har en lagerlog på den enkelte vare, så man hele tiden kan følge med i, hvad der sker på de enkelte varer. Og igen, her kan man oprette nye varer, man kan slette eksisterende varer osv. Systemet indeholder også rapporter. Man kan trække en hel masse forskellige typer af rapporter inden for systemet. Her kan vi for eksempel trække en medlemsliste. Den kan være sorteret efter kontingent, og vi siger vis den her, og så får man en PDF-fil ud med en komplet liste over alle ens medlemmer. Antallet i sorteret orden på kontingent. Overordnet er der en masse indstillinger på systemet, som kun sjældent skal vedligeholdes, men de skal tastes ind første gang, og hvis man har ændringer, så kan det fx være fysisk adresse for foreningen, formandens adresse osv. De bliver brugt i forbindelse med SKV-udskrivninger. Der kan laves nogle e-mail-tekster, og der kan selvfølgelig også udskrives medlemsbeviser til de enkelte medlemmer. Den kan jeg lige hurtigt vise her. Hvis vi går ind på et medlem og siger, nu vil vi gerne udskrive et medlemsbevis, så siger vi print, og så kan man klippe medlemsbeviset ud, laminere det og have det med i sin punkt. Det var en kort introduktion af Skytteforeningens administrationssystem. Der kommer flere videoer til, som er mere dybdegående omkring de enkelte moduler og hvordan man håndterer funktionerne.